her perle har jeg lavet. Det er det, jeg har lavet, Kemi. Det er faktisk ikke 2 måneder, det er det, jeg har lavet. Jamen, jeg synes, det lød som et sjovt fag, og man kunne få lov til at være lidt kreativ og bygge nogle sjove figurer. Så det er faktisk rigtig tykt stykke, som de Jamen, det er også bare det der med, at det er så meget anderledes, end det man sådan har været vant til. Den måde at arbejde med, og der er så mange muligheder for at lave alt muligt keramik hernede. Det ligner en flagermus måske. Skal vi holde et eller andet? Hvor har man sidst i folkeskolen? Ja, hvor man lavede sådan nogle geder og sådan nogle dyr, som ikke rigtig ligner noget. At det er fedt at få lov til at lave noget, som man rent faktisk kan bruge til noget. Jeg valgte foto, fordi at jeg altid sådan har interesseret mig for fotografi og sådan noget. Jeg har sådan et eller andet for analoge billeder, og det synes jeg bare var mega fedt, at vi havde vores eget mørkekamera og sådan noget. Så der render jeg også tit rundt nu, når vi ikke har timer og sådan noget, fremkalder film og sådan noget. Men også sådan mere fokus på, hvad for nogle detaljer man gerne vil fremhæve på billederne og sådan noget. Det synes jeg, det kommer meget med igennem. Og mine billeder er ikke så rodede, som de plejer at være. Jamen, billedværkstedet har været meget eftertragtet, fordi at ikke nok med, at man får lov til at være rigtig kreativ og prøve alle mulige forskellige teknikker, så får man også lov til at hygge sig og snakke. Klar i farven. Ja. Der er rigtig mange ting, man kan lave, som bliver flotte, selvom man ikke er særlig god til noget. Det er også meget fedt, at det kan lykkes. Det er egentlig også meget fedt, at det bare er sådan lidt rødt. Ja, det er klart. Man behøver ikke være dygtig eller noget. Det kræver selvfølgelig lidt materiale, men det er det. Ja. Nej. Sådan noget forbeloven. Okay.